Det her er jo, jeg ved ikke, hvor meget I ved indtil. Jeg har ikke været inde og se udstillingen før. Okay, godt. Det her er en udstilling, som keramikergruppen, og du siger bare til, hvis jeg siger noget, der ikke stemmer mere. Miyumi har lavet det deres anden udstilling. Den første var oprindeligt på Grimmerhus for 2 år siden. Og der skrev jeg en katalogtekst til. Og nu har de lavet en opstramning, en ny version af den her udstilling. Og så inviterede de mig til at komme og tale om det. Og det har jeg jo glædet mig til, både fordi at jeg synes, det var en rigtig, rigtig god udstilling sidste gang. Og jeg var nysgerrig efter at se, hvad der er sket siden sidst. Og for også, fordi jeg jo selv har flyttet mig i mellemtiden, og der er kommet nye ting til, så på en måde ser jeg noget nyt i udstillingen i forhold til, hvad der var dengang. Den er også blevet ændret, men der er kommet noget til, både i forhold til udstillingen og i forhold til mit eget blik på det her felt. Og det blik, jeg har på det her felt, kan man sige, er i egenskab af, at jeg er kunsthistoriker og teoretiker, og har lavet en del inden for det her felt, inden for kunsthåndværksteori, nutidig kunsthåndværksteori. Så det jeg i bund og grund er, eller min egenskab her i dag, det er, at jeg er fortolker og formidler af kunsthåndværk. Jeg fortolker den her udstilling, og jeg formidler den, men med de briller, som jeg har med min faglige baggrund og mit faglige udgangspunkt. Og det faglige udgangspunkt er min forskning inden for feltet, og så er der kommet det til, som er det, der hedder transpersonlig psykologi, som jeg har studeret de sidste 3 år i London, som er jo et helt andet felt end kunsthistorie og kunsthåndværksteori, som handler om menneskelig bevidsthed. Transpersonlig psykologi handler virkelig om menneskelig bevidsthed, bevidsthedslag, bevidsthedsniveauer, hvordan er den menneskelige psyke sammensat, og hvad betyder det for bevidstheden og for udviklingen af bevidsthed. Jeg har fået et perspektiv, som er et evolutionært perspektiv, som handler om, hvordan udvikler den menneskelige bevidsthed sig. Og den har jeg koblet med kunsthåndværk og min kunstteoretiske viden, så jeg begynder at lave en kobling mellem, hvad betyder kunsthåndværk for udviklingen af menneskelig bevidsthed. Og det er jo nogle rigtig, rigtig store ord, hvis man tager dem op helt op og siger, hvad betyder kunsthåndværk for menneskelighedens udvikling? Og det er sådan, nej, man kan slet ikke sige, man kan slet ikke stille de store spørgsmål. Men det har jeg valgt at gøre alligevel. Fordi det kommer ud af en personlig interesse, fordi jeg har brændt for kunsthåndværk i rigtig, rigtig mange år. Og samtidig er der bare våget en større og større bevidsthed om, hvorfor er vi her som mennesker? Hvad betyder nogle eksistentielle spørgsmål om, hvad giver mening? Hvorfor giver det overhovedet mening at interessere sig for kunsthåndværk? Hvad er det her for en fli af virkeligheden? Hvorfor er den vigtig? Hvorfor er den vigtig ikke kun fordi det lige har min personlige interesse, men hvorfor er det vigtigt for menneskeheden? Så det var egentlig lidt det projekt, jeg satte mig for at give mig selv lov til at dykke mere ind i. Og den måde, jeg vil gøre det på i dag, eller det, jeg havde tænkt oprindeligt, var at ligesom gennemgå og fremhæve nogle træk med den her udstilling, som jeg synes er interessant. Og som er det, der fangede mig første gang, jeg så udstillingen. Gennemgå, fremhæve nogle træk, fortolke, give mit bud på, hvad jeg synes, der er interessant at tage fat i den her udstilling. Og så koble det med den transpersonlige psykologi, koble den med det, der hedder bevidsthedsstudier, kreativitetsstudier. Hvad er en kreativ proces? Hvad betyder den bevidsthedsmæssigt? Så det er den kobling, jeg kommer til at lave. Og nu fordi vi sidder her i sådan en lille kreds, så er I altså mere velkomne til at byde ind og afbryde stille spørgsmål, hvis der er noget, I ikke forstår, eller så lad os være sammen på en eller anden måde. Men i udgangspunktet, og nu kan jeg jo tale til jer to, der ikke ved det, er Miyumi, den her gruppe af 4 keramikere. Jette, som sidder her i dag, og Jakob Fiedler, og Jannik Gottliebsen og Helene Kajs. Hvornår blev I etableret? Ja.
i 2010, hvor vi første gang blev inviteret til at udstille på Grimhus. Okay. Så det var ikke første gang, den udstilling, der bragte jer sammen? Ja. Den udstilling, og det man kan sige, som er den opdaterede version i dag, var ret spændende, fordi den er på en eller anden måde et gesamtkunstværk. Den er både, vi træder direkte ind i udstillingen. Der er kun i virkeligheden det her lille sted i hjørnet, hvor der er et podie, og ellers så er vi i værket. Vi sidder ganske vist ikke ved bordet. Vi har heller ikke lyst til at sætte os på den der, hvad er det, det hedder, sådan en et søpindsvin, ja. Men vi er i værket, vi er i udstillingen. Og det der er interessant, er, at værkerne er alle sammen fælles. Der er ikke navn på, at den og den har lavet det og det. Det er fælles. Og den måde, de helt konkret er kommet frem og ret, når vi ser, det er rigtigt, men de er simpelthen også skabt sammen. Udviklet og skabt sammen. Og nogle af værkerne har I alle sammen haft fingrene i. Ja. Så det er et værk. Noget andet, jeg tænker, der lige skal lægges mærke til, er selve gruppens navn Miyumi. Og det er ikke fordi, det er begyndelsesbogstaverne, eller det er simpelthen det er en lyd. Miyumi er en lyd, og det er en lyd, der ligesom, den giver ikke nogen mening. Det betyder ikke noget. Så det er den her sansning i øjeblikket. Det er noget, der er der, og så er det væk. Og det er meget det, der i virkeligheden går igen i udstillingen. Det er noget, der er der, som giver mening lige i øjeblikket, og så er det væk, fordi det er ikke en mening, man kan fastholde. Det er en mening, der hele tiden forskydes eller glider. Og det, der var udgangspunkt for udstillingen, udover selve intentionen med at fremstille noget, der er sammen, så var det at udfordre, hvad er den keramiske praksis? Altså tilføje, når der er noget. Men 4 keramikere, og som arbejder i blandingsfelt mellem design. Der er jo nogle ting, som i virkeligheden vi går op og finde i Ilums Bolighus. Der er design, der er kunsthåndværk, og der er billedkunst. Der er det glidende, det er jo en udstilling her, det er værker. Så der er en helt glidende overgang mellem de her 3 felter, og det er den her åbenhed, det er, at tingene ikke kan defineres. Det er meget det, der er vigtigt i den her udstilling. Vi kan ikke holde fast i noget. Vi kan ikke ligesom holde fast i virkeligheden og sige, nu har vi defineret, sådan her er det. Det betyder sådan og sådan, men vi kender det ikke. Vi kender det, og vi kender det ikke. Og det er hele tiden den der glidning mellem, vi kender det, og vi kender det ikke. Det er på kanten af den kendte hverdagsvirkelighed. Og hvad sker der, når noget er på kanten af den kendte hverdagsvirkelighed? Vi bliver udfordret i, som beskuer, når man træder ind, så bliver man udfordret i, hvad det er, hvordan det er, vi selv skaber betydning. Hvordan giver vi tingene mening? Hvordan forstår vi tingene? Hvordan strukturerer vi i vores bevidsthed de oplevelser, vi får? Hvad betyder tingene, når vi ser på noget og går ind og forsøger ligesom at tage noget ind? Hvad betyder det? Og her er vi, i den her udstilling, er vi på grænsen, både af keramikernes faglighed og som beskuer af vores egen måde at forstå tingene. Fordi vi træder ind i noget, der er enormt velkendt. Vi træder ind i en hjemlig atmosfære. Det er tapeter, det er møbler, det er noget, vi genkender, lamper. Det er ting, vi genkender som noget, der hører hjemmet til. Det hører hverdagsvirkeligheden og noget meget, meget genkendeligt til. Så vi som beskuer er man på en eller anden måde på hjemmebane. Keramikerne er også på hjemmebane, for det, de har skabt, er i virkeligheden ting, der hører hverdagsvirkeligheden til, som ligger meget inden for keramikkens fagområde. Det er brugsgenstande, det er tallerkener, det er fade, det er kopper. Så er vi over i lamperne, som jo ikke er normalt noget, keramikere har med at gøre, men det er hjemmet, og det er det hverdagslige. Så på den måde, så bliver vi mødt, keramikeren i sin faglighed møder os på sin egen hjemmebane, og vi bliver mødt på en hjemmebane, der er genkendelig for os som beskuer. Og så samtidig, så er der det der twist. Man laver ikke normalt lamper i keramik. Man laver ikke normalt kopper, man ikke kan drikke af. Man laver det. Der er bestik på bordet, som at vi kan fuldstændig se funktionen, genkender det, men vi kan også se
Det er i hvert fald ikke til os. Der er små slippers, som vi genkender, og så kan vi alligevel se, at der er en forskydning. Så vi bliver mødt i noget, hvor vi bliver nødt til at strække os til, okay, hvad betyder det her? Hvad er det? Hvor giver det mening, det her? Hvordan giver det mening? Det er på en måde et surrealt univers, fordi vi genkender, og så alligevel så har den fået det twist. Og det kan man se, man kan se det meget tydeligt herinde, hvor vi siger, det er et hjem, og hvem bor her egentlig? Der er i hvert fald spor af noget, der kan foregå. Vi kan se, der er potentielt nogen, der hænger oven i købet i et lille, hvad vi skal kalde det, et værk på væggen derovre i en dimension, som i hvert fald ikke hører til os, og knagerækken her. Hvem bor her egentlig? Hvad er det egentlig for en fortælling? Så er der spejl og hylde, som er for højt. Så er der noget med dimensionerne, vi ikke kan finde ud af. Der er et bord herovre, hvor vi kan se, ganske vist, kender vi alle funktionerne, vi ved, hvad det skal, og så samtidig er det er ikke tosset, det er både for småt og forkert, og ikke funktionelt, og tallerkenen vender forkert. Glassene kan man ikke rigtig drikke af. Så hvem er det til, hvad er det for et univers, vi træder ind i her? Vi bliver på én gang inviteret ind og skubbet væk. Men vi bliver inviteret ind så meget, at vi er her som krop og går rundt. Det er ikke på montre. Det er ligesom det, vi træder ind i universet. Så vi bliver nødt til som krop at forholde os til det. Vi kan ikke tænke os igennem den her udstilling. Fordi den er ikke på afstand af os. Den er helt inde. Den er helt til os. Vi står foran et bevis. Vi har de her værker som nogen, vi potentielt interagerer med. Vi kan tage en kop te herovre, og der er et bord, hvor man også potentielt kan sætte sig ned. Så der er hele tiden den her glidning mellem, hvor er jeg selv henne som beskuer. Man er landet i værket på samme måde som Alice i Eventyrland, som jeg ved var et af udgangspunkterne, som Miyumi brugte. Alice i Eventyrland, hun er i sin virkelighed, og det er det, vi bliver trukket ind i en anden virkelighed. Denne her parallel virkelighed, hvad er det egentlig for en virkelighed? Parallelvirkeligheden er kunsthåndværket på en måde egentlig eksisterer i en parallel virkelighed, var en af de forskningspointer, som var en del af min afhandling i 2008, hvor jeg blandt andet definerede, hvad betyder kunsthåndværket i nutidskulturen, hvilken rolle indtager det. En del af det var, at kunsthåndværket er både kunst og hverdagsvirkelighed. Det eksisterer ikke sådan en glidning mellem kunst og virkelighed. Så det eksisterer i, i et tredje rum, i et andet rum. Det fik jeg enormt mange håb for på det her tidspunkt. Jeg fik håb for, at der findes ikke nogen parallel virkelighed. Der findes ikke anden virkelighed end den her. Og der kan man sige, der søgte jeg over i den transpersonlige psykologi for at finde ud af, hvad er det egentlig for en virkelighed, jeg leder efter? Hvad er det egentlig for et rum, jeg har defineret, at kunsthåndværket befinder sig i? Hvad er det egentlig? Og der, i stedet for at begynde at slås med, kan man sige videnskabeligt set, at der er en parallel virkelighed, eller der eksisterer noget andet, eller kan man gå en anden vej? Og der gik jeg ind på psykologiens område og ind på bevidsthedsplaner. Hvad er det for nogle bevidsthedsplaner, vi rummer? Den transpersonlige psykologi er interessant, fordi transpersonligt betyder, at det er noget, der transcenderer personligheden. Så i den transpersonlige psykologi er der tanken om, at vi har en hverdagsbevidsthed. Det er den, vi har aktiveret lige nu, og den, vi har aktiveret næsten det meste af tiden. Det er her, hvor vi genkender virkeligheden. Det er her, hvor vi vågner og ved, hvad der sker. Det kan være en bevidst eller en ubevidst hverdagsvirkelighed. Det ubevidste er det, vi ikke ligesom oplever lige nu, men vi potentielt har adgang til. Vi kan gå hen et sted, og så kan vi ligesom forstå omgivelser. Vi kan forstå, hvad sker der. Vi kan træde ind i en restaurant eller en butik, og vi kan sige, vi kender det her. Det er hverdagsvirkelighed. Det er den midterste del af den transpersonlige psykologi, som definerer, at mennesket har 3 bevidsthedslag. Vi har hverdagsvirkeligheden,
Vi har det ubevidste, som er det, som psykoanalysen i virkeligheden startede med at definere. Alt det, der er fortrængt, det ligger nede i det ubevidste, det lavere ubevidste. Så siger den transpersonlige psykologi, vi har også en højere bevidsthed, en dybere bevidsthed. Det højere ubevidste er der vores inspiration, vores intuition, alle de højere bevidsthedslag, de eksisterer i den menneskelige bevidsthed. Og de eksisterer som vores essens, som det vi dybest set godt ved. Vi kan ikke, for det meste tør vi ikke helt trække det ned i verdensbevidstheden, men det ligger der op som et kald, eller en længsel, eller en impuls efter et eller andet. Det, der ligger nede i den lavere bevidsthed, er alt det, vi ikke kan tage stilling til, alt det, der er for smertefuldt, alt det, der er skubbet væk. Så det har vi heller ikke med at gøre, så vi eksisterer i den mellemste bevidsthed. Når man kobler den her model med 3 forskellige bevidsthedsniveauer, når man kobler den med det kunstneriske kreative felt, så bliver det rigtig interessant. Fordi vi kan se på, hvilket bevidsthedslag skaber vi ud fra, når vi skaber. Skaber vi ud fra hverdagsbevidstheden, så skaber vi noget, vi kender i forvejen. I hverdagsbevidstheden kender vi virkeligheden. Vi kender ord og begreber, vi kan træde ind og definere fuldstændig præcist, hvad er det her? Giver det mening for jer? Det er den kendte virkelighed. Den kendte virkelighed er der, hvor vi er lige nu. Det er der, hvad skal man sige, menneskehedens udvikling er kommet til. Det er sådan her, forstår vi og kender virkeligheden. Hvis vi skaber ud fra det, så skaber vi noget, der er genkendeligt. Vi skaber ikke noget, der skubber i nogen retning. Men vi skaber noget, vi kender. Her ligger rigtig meget design inden for den her kategori. Fordi design umiddelbart er noget, vi genkender og ved, okay, det ser måske lidt anderledes ud, men vi ved, at det her det er en stol, og den har den funktion, og den indgår her. Kunsthåndværket er rigtig interessant, fordi det befinder sig både i hverdagsvirkeligheden, men det befinder sig også et andet sted. Det befinder sig et sted, hvor vi ikke nødvendigvis skal sætte ord og begreber på. Og hvis vi kigger rundt i udstillingen her, så er det et meget godt eksempel på, at vi genkender, og så alligevel kan vi ikke tømme det for mening. Vi kan ikke forstå det fuldt. Vi kan ikke sige, den her lampe, den hører til i den her sammenhæng, og sådan er det. Der bliver ved med at være en mere betydning. Lampen står hele tiden og dirrer i en form for åben betydning. I en form for noget, vi ikke kan definere. Det betyder, at når der er noget, der ligesom bryder med vores kendte hverdagsvirkelighed, skubber grænsen for, hvad vi kan forstå, skubber grænsen for, hvad vi kender, så i virkeligheden er det en fysisk manifestation. Værkerne er en fysisk manifestation af det, man kan kalde the not yet known. Det vi ikke ved endnu. Vi trækker noget ned, og her kan man sige på bevidsthedsmæssig måde, trækker man via intuitionen og den kunstneriske inspiration noget ned fra det højere ubevidste og manifesterer det i hverdagsbevidsthed. Manifesterer det som en udstilling, som fysiske værker, som bliver manifesteret i den her virkelighed, men de kommer fra et dybere bevidsthedslag. De kommer fra et sted, hvor tingene ikke er endelige, hvor tingene er åbne, hvor tingenes betydning er åben. Så på den måde bliver værkerne en fysisk manifestation af nogle højere bevidsthedslag, som bliver på en eller anden måde trukket ned og gjort synlige her. Og det er ret interessant, at vi kan tilgå kunsten på den måde. Sige, kunsten er i virkeligheden manifestationer af højere bevidsthedslag. Det skubber til grænsen for erkendelse. Kunsten er rigtig interessant i den her, hvis vi siger, det er det kunsten gør i det hele taget. Den trækker hele tiden på noget, vi ikke kender i forvejen. Kunsthåndværket bliver rigtig interessant, fordi det bevæger sig altid inden for den her hverdagshorisont på en eller anden måde. Enten er det noget, der er tæt på kroppen, det er tæt på funktion, det er tæt på noget sanseligt, det er tæt på et her og nu, det er tæt på et møde, et fysisk, sanseligt møde med en beskuer. Eller det er tæt på, i at vi går ind i en hverdagsvirkelighed, vi på en eller anden måde genkender. Så der er hele tiden et eller andet, der kommer tæt på. Det kommer tæt på vores verden. Så det er ikke bare, at vi går hen og ser en udstilling og forholder os på afstand. Vi bliver trukket ind. Og på den måde, så er det den her
fysiske manifestation af de dybere bevidsthedslag. Det er her, der sker den her. Det er her, tingene begynder at virke. For det er her, at vi selv bliver nødt til at via den sansning, vi har, via den oplevelse, vi har, så skubber det den enkeltes bevidsthed. Det skubber, fordi man får en oplevelse, som man forholder sig til. Bevidstheden, når man oplever noget, så forsøger bevidstheden hele tiden at give mening. Bevidstheden forsøger hele tiden at forstå, hvad sker der her, for ellers ville vi blive psykotiske, hvis vi ikke kunne forstå vores virkelighed. Så bevidstheden forsøger hele tiden at strukturere de inputs, vi får. Så når vi får noget, der på en eller anden måde er genkendeligt og samtidig skubber lidt, så udvikler vi vores bevidsthed. Fordi vi udvikler grænsen for, hvad vi kan erkende. På den måde er kunstværket skubber det til, og hele tiden skubber til, hvad vi kollektivt, ikke kun som mig, men som samfund, hvad kan vi kollektivt, som menneskehed, hvad kan vi forstå, hvad giver mening, hvad er virkeligheden? Det er hele tiden den der skubben til, eller spørgsmålstegn ved, hvad er virkeligheden? Den sprænger, den twister grænserne for, hvad vi opfatter som virkelighed. Og det synes jeg, den her udstilling er et enormt godt eksempel på. Den måde, jeg springer en lille smule i det i forhold til, hvordan jeg havde struktureret det, men jeg havde tænkt, at jeg ville fortælle lidt om kreativitet, om hvad er kreativitet for en proces, og hvordan er det egentlig, der sker, at den højere bevidsthed bliver aktiveret, hvordan er det, den bliver trukket ned i den skabende proces. Og nu ved jeg ikke, om I selv er skabende. Det er I begge to. Fint. Måske kan jeg, der sidder her, måske kan I genkende det, og det er let for mig at sidde og præsentere en model over, hvordan er en kreativ proces, for jeg er ikke selv skabende på den måde. Jeg kan genkende nogle ting fra min egen, hvordan udvikler jeg min tænkning, som også er en kreativ proces, men lige nu refererer jeg til det, der hedder kreativitetsstudier. Der er defineret 5 stadier i en kreativ proces. En kreativ proces forløber, når den forløber efter denne her model, forløber den på den her måde, at der er et inspirationsstadie. Så det er begyndelsen til, okay, der skal ske et eller andet, jeg skal noget. Vi rækker ud mod det, vi kender. Vi laver et moodboard eller et visuelt, en eller anden begynder at strukturere, der er nogle idéer, der er noget, måske skal det være sådan. Vi samler. Der hvor vi samler fra, vi samler ud fra det, vi kender, ud fra det, vi ser. Vi samler ud fra hverdagsbevidsthed. Vi samler ud fra verden, som den er. Der begynder vi at samle noget ind. Vi rækker ud mod det, vi kender. For at noget nyt kan opstå. I denne her proces kan man mærke, at der er noget, man leder efter. Men det sker bare ikke. Man begynder at etablere, at der er et eller andet, jeg leder efter, jeg samler ind, men der sker ikke rigtig noget. Og der går man ind i den næste fase, som hedder frustrationsfasen. Som er, okay, hvad så? Hvor er ideen henne? Hvor er det? Og der sker ikke noget. Og det er her, folk går ind i deres, når de går ind i en kreativ blokering, så er det den her frustrationsfase. Det bliver aldrig til noget. Jeg kan mærke, at der er en idé, det bliver aldrig til noget. Det føles ikke, som om der er hullet hjemme. I denne her proces, hvor bevidstheden om, at den kan ikke kontrollere, jeg kan ikke tænke mig frem til det. Jeg har ganske vist skabt alt det her, det sker ikke, jeg kan ikke kontrollere processen. Så bliver man nødt til at give slip. Man går en tur, man går i bad, man går i seng, hvad man end gør noget andet, giver slip. Og det kan være en smertefuld proces, det kan være en enormt smertefuld proces at give slip, fordi man mister troen. Man er nødt til at give slip på at tro, man kan kontrollere. Når man giver slip, så tager man det, man er i gang med at skabe, ud af verdensbevidsthed. Man giver slip på mind-kontrol, på bevidsthedens kontrol over processen, og giver slip. Så i den given slip, der går man ind i inkubationsfasen. Inkubation er ligesom der, hvor tingene bare ligger og virker af sig selv. Det er her, tingene vokser af sig selv. Det tror man ganske vist ikke. Man tror, man er gået i krise, og der ikke er sket noget. Men i virkeligheden ligger tingene og arbejder i det ubevidste.
de arbejder af sig selv. Når de har gjort det et stykke tid, så kan der være bang, så er det. Eksempelvis, da jeg skrev min PhD-afhandling og var i den sidste fase, og jeg vidste ikke, hvad skulle titlen være, og jeg kunne mærke, at jeg manglede et begreb. Og jeg tænkte, og jeg var udmattet, fordi det var i den sidste fase af min PhD. Og jeg husker, jeg lå nede ved stranden og græd af udmattelse og frustration. Og så gik jeg ud og badede, og da jeg stod ude i Øresund ude i vandet, bang, så var den superobjekter. Der var den. Det var da jeg havde givet slip, så kunne det være gået igennem lige pludselig. Og den var der. Det øjeblik, hvor man siger, nå ja, sådan her. Det er illuminationsfasen, det er oplysningsfasen, hvor tingene trænger igennem til hverdagsbevidstheden. Det har ligget og arbejdet. Og bang, lige pludselig så kan man forstå det, så udviklede det af sig selv. Og så er der den 5. fase, som hedder udførelsesfasen. Hvor man ligesom har mærket, det her det er. Og så handler det om at manifestere det og gøre det. Og der kan processen jo igen ligesom gennemgå den samme fase igen og igen. Grunden til, at jeg overhovedet taler om kreativitetens 5 faser, er, at det der er vigtigt, det er, at vi bliver tvunget til at give slip. Vi skal igennem, at bevidstheden siger, jeg kan ikke strukturere det ud for det, jeg ved i forvejen, jeg er nødt til at give slip. I det give slip i sammenbruddet. I der, hvor tingene ikke er, som vi troede det var, som det skulle være, som det vi kender. I det sammenbrud kan det højere ubevidste komme igennem. Kan vi få hul til det ubevidste, til det, der ikke findes i forvejen. Hvis vi bliver ved med at skabe ud fra det, vi kan tænke os til, så skaber vi kun noget, der findes i forvejen. Hvis vi vil skabe noget, som er i sandhed nyt, i sandhed autentisk, inspireret, kreativt, der kommer fra et dybt sted, bliver vi nødt til at give slip fra det, vi kender i forvejen. Så det vil sige, at vi giver slip, vi lader det ubevidste blive bevidst. Og at lade det ubevidste blive bevidst er en udvidelse af vores bevidsthed, for vi trækker noget ind, vi ikke vidste i forvejen. Det kan man sige, det sker på det individuelle plan i den kunstneriske proces, men udstillingerne bliver lavet, tingene bliver givet videre, så det bliver kollektivt. Det, som den enkelte kunstner og skabende person gennemgår, bliver kollektivt, fordi det bliver givet ud. Hermed kan man sige, at jeg som beskuer går ud og møder det. Og fysisk, som jeg sagde, man kommer ind og forsøger ens bevidsthed, forsøger at strukturere, hvad er det her? Så her sker den samme proces igen. Jeg relaterer til noget, der er trukket ned fra det højere ubevidste. Fra det, der ikke var i forvejen. Fra det, jeg ikke kender. Jeg genkender noget, og samtidig ved jeg også, at der er noget, jeg ikke genkender. Så min bevidsthed strækker sig også. Og det er på den måde, jeg mener, at kunsthåndværket spiller en rolle i det her evolutionære perspektiv i udviklingen af den menneskelige bevidsthed. Fordi kunsthåndværket hele tiden stiller spørgsmålstegn, hele tiden får vores bevidsthed til at strække sig til, okay, virkeligheden kan være sådan her. Og det er hele tiden, det der for mig bliver ved med at hente mig tilbage til kunsthåndværket, det er, at jeg kan mærke det, det er tæt på. Det er ikke et abstrakt udtryk, jeg går ud og min hjerne skal forsøge at tænke mig til at forholde mig til, hvad betyder det her, så meget billedkunsten har gjort og gør stadigvæk. Der er kunsten, hvad det har den her, det er bare tæt på, det er tæt på, uanset hvad vi gør, så er det tæt på. Så man bliver, det møde, der sker, den her sanselighed og den her det her hverdagserfaringsunivers, det kommer tæt på. Og det er det, jeg tænker, kunsthåndværket kan. Det er der, kunsthåndværket spiller en vigtig rolle i menneskehedens udvikling, når vi trækker det, når vi virkelig giver os selv lov til at sige, hvorfor er det vigtigt? Det er vigtigt, fordi vi får i den møde, i den sanselighed, i det øjeblik, i den udveksling, der sker, der rykker vi grænserne for vores bevidsthed. Både som individ og også kollektivt. Så her spiller kunsthåndværket en rolle for menneskehedens udvikling. Fordi det hele tiden trækker the not yet known. Det vi ikke ved endnu, der hvor vi er på vej hen, trækker det ned og gør konkret i fysisk form. Og det er den her fysiske form, det er den her fysiske manifestation af noget, der kommer fra et andet bevidsthedslag, af den inspiration, der er trukket ned
når vi giver slip på det, vi ved. Giver det mening for jer? Må jeg spørge noget? Ja. Og det er fordi, jeg forstår godt, hvad du siger. Jeg sidder og tænker på den her diskussion om materialiteten over for akademisering, skal man sige. Og netop du snakker om det her med det tænkte og det bevidsthedslag, vi kan tænke os til, og det vi ikke kan tænke os til. Så tænker jeg, at mange kunsthåndværkere, tror jeg, oplever, at en af broerne over det er at have materialerne i hånden. Ja. At det hører i hvert fald tit sagt, ikke? At der sker noget i den der fase. Ja. Og det er noget, vi ikke kan kontrollere. Vi laver nogle eksperimenter, vi prøver at klaske med noget ler, eller nogle farver eller andet. Vi prøver at gøre noget ukontrolleret, der kommer noget ud af det. Og jeg tænker, at det må jo være, kan man sige, vigtigt i den beskrivelse, du kommer med, og måske også, kan man sige, lidt, jeg vil ikke sige, at billedkunstnerne ikke gør det. Altså, der har været en tendens til, at man tænker mere i en periode. Men bare godt tænke mig at Jamen, altså, det giver dig fuldstændig ret i, at det er jo i det øjeblik, man gør, og ikke bare tænker. At man netop sidder med materiale, hvor man måske ikke rigtig ved, hvad det skal blive. Men man giver bevidst ikke slip. The mind, tænkning, giver slip. Men jeg tænker også, det er også interessant i forhold til det der, altså der har været den akademisering på uddannelserne, ikke? Og som jeg jo, kan man sige, personlig mening er det en rigtig, rigtig god idé, når man går den vej. Men der er også nogen nu, som begynder sådan at råbe lidt op, hvor jeg også synes, det lytter meget til i forhold til netop det der med ikke at tabe den forankring i det håndværksmæssige, som vi jo synes er meget forbundet også med dansk design og forståelse af materialer. Vi kan ikke gøre det på en computer. Der tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt netop ikke at komme til at smide barnet ud med badevandet og sige, at vi skal akademisere, og det er fint, og det er fint at få tænkning ind og få bevidsthed og få sprogliggjort området og lære de studerende og kunne sætte ting ind i perspektiv. Det er enormt vigtigt. Men det er vigtigt at forstå, at den kreative proces også netop arbejder med, hvis vi virkelig skal være fornyende, hvis vi virkelig skal lave noget, der ikke findes i forvejen, så bliver vi nødt til at holde fast i den impuls af åbenhed, af det, vi ikke kan tænke os til. Og den glemmer man lidt. Og jeg tror, man glemmer den i sin iver efter, at tingene skal lykkes. At vi skal ligesom bringe hele feltet op i en akademisk, og ikke bare på grund af det, men i en samling, som passer ind i samtidskulturen, så man kan gøre rede for, hvad det er, man forstår. Der er bevidsthed på, hvad er det for et felt, jeg arbejder i. Men hvis man har så meget bevidsthed på det felt, man arbejder i, at man glemmer, at det felt, man arbejder i bund og grund vokser ud af en dybere bevidsthed, eller at det ikke er et videnskabeligt. Kunst er ikke videnskabeligt i sit udgangspunkt. Kunst er en åben proces. Kunst handler om bevidstheden, handler om at kunne give slip og virkelig strække sin bevidsthed efter det, vi ikke ved i forvejen. Og den diskussion har man ikke taget endnu, eller den del af den kunstneriske proces er blevet glemt i den som jeg ser det i den udvikling, som tingene tager lige nu. Fordi man, og det ved jeg jo fra kolleger som underviser og fra studerende også, at de mangler, de savner det rum, hvor de ved, de går ind i bevidst og går ind i en proces, som handler om at give slip. Det lærer de ikke. De lærer enormt meget at blive bevidste om designprocessen. Men at designprocessen også rummer et element af the not yet known. Det mangler. Det mangler indtil videre. Og det mangler i at træne de studerende til, hvordan gør man det? Hvordan gør man det? Hvordan? Så det ikke bare bliver den her, jeg tror, jeg skal lave det, og så en smertefuld proces i en kreativ blokering, jeg bliver nødt til at give slip. Det er jo en enorm, det er en forceret proces. Hvis man kan vide, at jeg har brug for at skabe et rum, hvor der er en åbenhed, hvor jeg giver slip, hvor jeg ikke forcerer mit produkt, hvor jeg ikke forcerer mit resultat, fordi jeg føler, at jeg må ikke give slip. Det skal være tænkt, det skal være defineret, og det skal ske nu.
Men at man giver sig selv lov til at vide, det her, det er en proces, som handler om at give slip, som handler om at åbne sig mod det jeg ikke ved. Og det kan være ret angstprovokerende, fordi i den proces laver man jo også noget, der ikke findes i forvejen. Så der skal man ture også sige, okay, måske skal jeg give slip for, men trenden er jo, at man skal gøre sådan, og sådan, at tingene skal hen sådan og sådan ud. Og der bliver man nødt til at være tro mod, hvad er det egentlig, der kommer igennem. Virkelig være tro mod sig selv og sin autentiske, kreative impuls. For hvis man lytter for meget til og kigger for meget på det, der findes i forvejen, så skaber vi bare mere og mere det samme. Så flytter det ingenting, så bliver verden virkelig oversvømmet af ting og produkter, der ligner hinanden, og som ikke bidrager med noget som helst. Andet end en konsumerforstoppelse. Hvis vi bliver nødt til at turde lave noget, der er anderledes, som viser vejen på en anden måde, fordi den kommer fra det, vi ikke ved i forvejen, fordi den kommer fra det ukendte, fordi det kommer fra fremtiden. Kan man sige, hvis vi kigger på bevidsthedens landkort, som jeg sagde før, hvor vi har den mellemste hverdagsbevidsthed, så har vi det, vi har skubbet væk, det smertefulde i det lavere underbevidste, det er fortiden. Det højere ubevidste er vores længsel, det er fremtiden, det er det, vi kan mærke og hele tiden strække os efter. Den impuls, vi sådan, forsøger at trække ned, forsøger at kunne give form, det er fremtiden. Så det handler virkelig om den her, hvis det skal give mening at være kunsthåndværker, hvis det skal give mening at være designer og kunstner, for andet end min egen lille kunstneriske verden, eller kunstfeltet i det hele taget, som er jo sin egen lille bitte boble, hvis vi skal turde stille os op som mennesker og sige, hvorfor er jeg her i verden? Hvad bidrager jeg med? Ikke kun lige min egen lille bæks. Hvad bidrager jeg med som menneske? Hvis man skal virkelig stille sig op og sige det, så handler det om, bidrager jeg med nogle værdier, jeg virkelig tror på? Bidrager jeg med noget, der giver mening? Bidrager jeg med noget, der flytter samfundet i en retning, der er sand for mig, som kommer fra et autentisk sted? Så bliver man nødt til at give slip på, hvad der findes i forvejen. Og turde være sig selv i virkeligheden. Når jeg siger det, at turde være sig selv, turde være autentisk, så handler det meget om det, jeg arbejder med, grund til at uddanne mig til psykoterapeut, som handler om at virkelig, at man kan gå ind i sig selv og se på, hvad er det i mig selv, der blokerer mod, at jeg kan være så selv som muligt, at jeg kan lytte til det kald og den impuls, som jeg har, som er svært for de fleste mennesker, at virkelig turde og manifestere det, der føles rigtigt. Og virkelig turde brænde igennem med det her, og kunne stille sig op og være mig, og sige, det er det her, jeg tror på. Ja. Og det her, hvor tingene for mig giver mening. Og det er det, der har været det, jeg har strukket mig efter. Der er en eller anden længsel i mig til at forstå, hvorfor bliver jeg ved med at have en passion for kunsthåndværk? Hvorfor er det vigtigt? Hvorfor? Jeg bliver nødt til at kigge på min egen liv og sige, hvad laver jeg egentlig? Giver det mening? Giver det mening for andet end feeder, hvad hedder det på dansk? Jeg fodrer mit ego med, at så kan jeg det, og så kan jeg det, og så kan jeg det, og nej, det giver ikke mening. Jeg bliver nødt til at finde den indre impuls til, hvorfor er det vigtigt? Hvorfor er det vigtigt at formidle kunstnerisk? Hvorfor er kunstnerisk vigtigt for mig? Det bliver jeg nødt til at tage stilling til at sige, okay, for mig er det vigtigt, fordi det er vigtigt for verden. Og den vil jeg gerne formidle til jer i den her. Det er faktisk vigtigt. Det er ikke bare lige meget, og det tror jeg, det er kunstnerne i stor grad brug for at vide, fordi der altid er den der, så er der design, så er der billedkunst, og det er altid på en eller anden måde højere i det kulturelle hierarki. Selvom tingene er i skred, så er der altid den her, det er altid sådan lidt B-agtigt at være kunsthåndværker. Og vi har stadigvæk den her med begrebet, er det godt nok, eller er det ikke, og så videre. Og det er der vil jeg gerne sige, det er vigtigt, for sanseligheden er vigtig, hverdagsvirkeligheden er vigtig. Det er et enormt vigtigt felt. Det har så meget potentiale, fordi det kan kommunikere nogle ting, som er vigtige for mennesker. Ja. Det synes jeg er helt vildt fedt, at du siger, fordi sådan noget har jeg selv tænkt nogle gange. Hvorfor er det, jeg gør det her? Hvorfor synes jeg, det er sjovt at eksperimentere med glasur, for eksempel? Ja. Og det er så svært for mig at sige,
hvorfor Ja. andet end at det er meget sjovt at se, hvad der sker. Ja. Eller hvad jeg kan drive det til. Og så synes jeg, det er helt vildt fedt, at du kommer og har sådan nogle lidt højere tanker om, hvorfor det er vigtigt. Dejligt. Så Ja, kom med. Ja, godt. Men egentlig er det også tid. Ja, og egentlig er det også det, jeg sådan ville sige, tror jeg. Ja. ja. Jeg hørte engang en, der sagde, at det var en, der havde hørt en anden, der gav et godt råd. Når man for eksempel skal holde foredrag om sine egne ting, lad nu være med at fortælle om, hvordan og bla bla bla, men fortæl hvorfor. Ja. Hvorfor er det her vigtigt for dig? Hvorfor laver du det her? Og det sætter virkelig nogle tanker i gang. Og jeg synes, det er rigtig svært. Ja. Og kunne sige det præcis. Men det handler også enormt meget om at ture og sige, hvorfor det er vigtigt. For det er altid sådan lidt, ved jeg ikke helt, om jeg tør ligesom stille mig op og sige, hvad jeg egentlig tror på. I virkeligheden handler det også rigtig meget om det. Tør jeg sige over for mig selv? Jeg ved, det er vigtigt, fordi det er bare sådan vigtigt at give den her sanselige oplevelse. Er det godt nok? Der handler det virkelig om, der kan jeg mærke, der har jeg en mission med at skubbe på og sige, det er enormt vigtigt at tage det, please, tag det ind. Forstå, hvorfor det er vigtigt, for det er vigtigt. Og stille jer op og sige, det er vigtigt. Men jeg tror da også, eller i hvert fald i forhold til min egen oplevelse af det, at det er jo en meget lidt etableret scene, der er. Så når der er en udstilling som den her, eller jeg har selv haft en udstilling her for nylig, så kan man godt få sådan en følelse af, at man råber i skoven. Ja. Altså, hvem er det, der egentlig skal komme og se min udstilling, og hvad skal det egentlig føre til? Hvordan bliver det egentlig bragt videre? Har jeg bare brugt et halvt år og en masse økonomi og belastet min familie og hvem som helst med at gå og skabe det her, fordi jeg synes, det er enormt vigtigt, men hvor er aftageren i den anden ende? Og det tror jeg, der er med til at gøre det svært for den her type udstilling og for kunsthåndværkeren at lave den også. Ikke? Ja. Altså, jeg tror måske, at det er jo altid grønnere på den anden side, det ved man jo virkelig ikke ret meget om, men jeg tænker, at de billedkunstnere, jeg møder på min vej, har en mere etableret scene at optræde på. Der er simpelthen der er nogle gallerister, der er nogen, som rent faktisk kan gå ind og hjælpe dem og tage det videre og sige, og det er jo også med til et eller andet sted at give det mening. Ja. Fordi et er, at det giver mening for mig, og jeg har en eller anden trance netop det der med at sige, jamen, kan jeg lave noget, der ikke findes i verden i forvejen? Kan jeg række ud efter noget, hvor at jeg selv bliver, wow, hold da op, det vidste jeg slet ikke det her, nu ved jeg også det. Men der skal også være noget uden for mig. Og der kan man sige, det er det der med at få etableret den scene. Ja. Og få etableret, det handler om empowerment i virkeligheden. Det handler om powerplay i det kulturelle hierarki. Og hvis ikke det kommer fra de skabende selv, at de kan stå op og sige, her er jeg med noget, der er rigtig vigtigt. Hvis man kommer med sådan noget, ja, jeg har altså godt nok lavet det her, der er bare enormt stor forskel, og det er det, I kan gøre. Ja. Det er at virkelig kunne mærke ind i jer selv og sige, at det virkelig lander integreret i, det er vigtigt, så går man ud med den energi. Men jeg har faktisk noget på hjertet. Og det er ligesom der, man bliver nødt til at starte med at få etableret gallerier, få etableret den politiske diskussion, som jo Danske Kunsthåndværkere er en del af, Danish Crafts er en del af, og få kanaliseret penge i den retning. Men det er sådan lidt hønen eller ægget, hvad kommer først? Men hvis ikke man som den enkelte person, den enkelte kunsthåndværker kan mærke, hvorfor det er vigtigt, og går ud med den, at jeg ved, at det jeg laver er godt, og ved at jeg gør det faktisk med et formål. Og jeg har faktisk noget energi. Når man går ud med den energi, hvis der er nok, der begynder at gå ud med den energi, så skabes scenen langsomt. Jeg kan se, at det er jo sket i Sverige, hvor der er kommet sådan en hel generation af unge kunsthåndværkere, som definerer sig selv som kunsthåndværkere og laver skæve ting, som fuldstændig bryder med de der hierarkier med,
billedkunsten er efterhånden sin egen platform, og også et udtjent begreb på sin måde. Og design, altså, de er alle sammen gamle begreber på en eller anden måde. Hvordan kan man skabe sig en platform, der bliver avantgarde? Så kan man sige, okay, nu tager jeg noget, som ser ud til tilsyneladende er ligesom i bunden af hierarkiet, og så bruger jeg det som en platform til at sige, det her, det sker. Det her, tingene twister. Det her, vi ser noget, vi ikke ser ellers. Og det kunsthåndværket kan. Kunsthåndværket kan vise noget af det, vi ikke ser ellers. Fordi det eksisterer på det her virkelighedsniveau, som bliver enormt tæt, nært, sanseligt nu. Og jeg tror, det kommer mere og mere. Vi ser jo meditation, mindfulness, alle de her ting, som handler om at være nærværende, bevidste, vågne i øjeblikket. Det er det, kunsthåndværket kan med den sansning, der ligger i materialet. Det er, at det kan kalde os ind til, det er nu, det her. Det er ikke i computerskærmen. Det er ikke noget, vi skal tænke os til. Det er ikke noget, vi skal forstå. Det er noget, vi skal sanse. Vi skal være bevidste. Vi skal være vågne. Her, vi mærker en kop. Vi mærker et eller andet. Vi har en sweater på, der er håndstrikket. Eller et eller andet, har et smykke på. Der er et eller andet, der gør, at vi kan mærke. Det er sådan her, det er nu. Det er det der nu, som kunsthåndværket kan etablere sig her til. Jeg har et kæmpe stort potentiale. Og begynde at forstå de her ting. Fordi det er nogle værdier, vi har brug for. Ja. Men synes du, der ligesom i de år, hvor du har arbejdet med det, er blevet mere scene? Du har jo været, kan man sige, i en brydningstid indover. Det synes jeg. Ja. Det synes jeg absolut, der er. Nu har jeg været i England de sidste 3 år og har været trukket, altså har ligesom sprunget ind og ud af det her område, men har haft mit fokus et andet sted. Det jeg kunne se, da jeg forlod scenen, var, at altså, jeg var professor i Stockholm, fordi det var der var der scenen. Jeg var aldrig blevet professor i Danmark. Det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Det findes ikke noget professorat inden for det her felt. Og det ville helt sikkert være en designperson, der ville have fået det, hvis det havde været det, fordi det er den tænkning, vi har i Danmark. Der sker nogle meget, meget interessante ting i Norge også. Der sker nogle andre ting i Danmark. Vi er jo, altså, designskolerne bliver mere og mere akademiseret. Der sker nogle ting, og det har både et enormt stort potentiale, og det har også en skyggeside af nogle ting, vi går hen og glemmer. Jeg vil sige, der er sket meget de seneste par år igennem den periode, jeg har været her. Det er ikke landet. Det er slet ikke landet. Vi har ikke, og jeg vil sige, vi har ikke nogen scene her i Danmark, hvor man kan sige, okay, det er scenen. Det er altid netop, som du siger, ting, der må poppe op, og vi skal virkelig arbejde hårdt for, at der kommer 2 mennesker i dag. Altså, det er jo også et meget godt eksempel på, at hvor er den scene henne? Den er der ikke endnu. Der bliver arbejdet for tingene, men den er der ikke. Skal den være der? Det ved jeg ikke. Skal vi have et begreb, der hedder sådan og sådan? Det ved jeg ikke. Men det jeg ved, det er, at der er noget, der bliver skabt, der er vigtigt, som fortjener en platform. Ja. Hvad end den skal hedde, og i hvilken sammenhæng den skal være. Det må ligesom vokse ud af det, der er. Men det gør det jo også. Der sker jo ting. Ja. Der sker jo heldigvis ting. Ja. Nogle af os synes måske, det går lidt for langsomt i gang. Men der sker ting, og der er de udstillinger, der er her, og jeg tror, at der i Danske Kunsthåndværkere måske også vokser et forum for dem, der arbejder i det crossover-område, eller hvad man nu skal kalde det, fordi det er jo også, kan man sige, jeg tænker lige for tiden meget, og har længe tænkt, at jeg mangler et begreb for, hvad det er, jeg laver. Fordi når jeg siger, at jeg er kunsthåndværker, jamen så bliver jeg forstået som en, der har et papskilt ude ved vejen. Ikke? Og hvis jeg siger, at jeg laver design, så synes jeg ikke selv, at det er det, jeg gør, fordi det er meget mere strømlignet i min forståelse af det. Men det er jo heller ikke billedkunst, fordi det har sin grund i den her brugsfunktion, som du også taler om. Ikke? Og så er det, man har lyst til at opfinde et eller andet Miumi-ord og sige, nå, men så laver vi bare et helt nyt, nu må vi lave et nyt begreb. Ja. Men du snakker om i Sverige, at kunsthåndværket så ligesom er blevet ordet for det. Det er avantgarde, det er sådan et avantgarde-begreb, der er det kunne være kunsthåndværker. Ja. Og det er vokset nedefra, det er vokset ud af nogle folk, der har sagt, okay, jeg er ung og ambitiøs, og jeg vil det her, og når jeg kigger mig omkring, så er der en scene, der ikke eksisterer, eller overhovedet ikke siger mig noget. Hvad gør jeg? Og
Og så er det bare at gå i gang, og så er det bare at gøre og lave. Og det er lave de udstillinger og få fat i de rigtige mennesker og virkelig gøre det der fodarbejde, og der sker noget. Der er også flere gallerier i Stockholm, der er flere udstillingsplatforme. Tingene lykkes. Selvfølgelig er der også den forskel på kunstfag, som jo er ligesom designskolen her. Der opererer de med kunsthåndværk. Det hedder noget, det har et begreb, og det har en plads, og det har et professorat. Så det vil sige, at det har en forskningsplatform. Det har det ikke i Danmark. Så der er jo selvfølgelig et stykke arbejde at gøre, hvis det er det, vi mener. Ja, spændende. Men er der ikke, nu tænker jeg bare på designskolen, som jo er blevet fusioneret med skolen på Bornholm. Er der ikke nogen muligheder der? Eller jeg tænker, det har de der brug for. Hvad tænker du, om der er muligheder? Altså professorat, eller jeg tænker bare, det kunne være fedt for skolen på Bornholm, når man ser gået at sådan en som dig, hvor jeg tænker, det er ikke noget. Jeg har jo også gået lidt til og fra, jeg har været ansat på Danmarks Designskole, og det er der, jeg tog min PhD. Men man bliver ikke bare sådan, hvis der findes ikke, der er ikke nogen professorater inde, altså på det her område. Det er en lang akademisk proces og vej, og jo, der mangler en forskningsforankring på det her område. Det var i virkeligheden det stykke arbejde, jeg har været i gang med, men hvor jeg selv var kommet til et tidspunkt i livet og blev nødt til at spørge mig selv, vil jeg være akademiker, eller er der noget andet, der kalder? Og der er noget andet. Jeg vil ikke være akademiker. Altså, det er ikke mit rigtige kald. Så jeg går ind og ud af det, og den måde passer mig fint. Men der er jo forskning på designskolen. Og der er jo meget af det forskning, som også handler om, i virkeligheden, det synes jeg er lidt sjovt i forhold til den her akademisering, man taler om, at rigtig mange af de forskningsprojekter, som kunsthåndværkerne selv laver, sådan som, altså nu er jeg heller ikke så meget i det, men sådan et umiddelbart kig på det, så ser det ud som om rigtig meget af det handler om et materiale eller en teknik som udgangspunkt. Så handler det om, hvordan kan vi bruge tekstil som lyddæmpende og rumskabende eller det handler om bæredygtigt glas, hvordan kan vi skabe glas, som er bæredygtigt. Altså, og det er jo netop meget sådan materiale. Og det bliver spændende at se, altså, hvornår der begynder at komme noget omkring en formundersøgelse i virkeligheden. Så meget. Der er ting i gang, og der kommer altså jo mere forskning, der bliver lavet på det her område, jo mere bliver det også synligt. Ja. Og på den måde begynder det også at vokse. Så altså, tingene er jo i bevægelse enormt meget. Ja. Tiden er gået. Ja.